Hej igen. Hej igen, hvad mener du? Gratis den dag. Er det bare sådan der? Vi er i gang med at filme nummer 2, servershow, med underhuset nummer 2, med venner den her gang, desværre. De plagede mig om Men desværre... Bedvok. Ja, de plader dig helt sikkert. Bedvok! Hvad så, drenge? Hvad så, okay lige? Så siger man ikke i YouTube. I må sige alle de her videoer. Jeg er ligeglad. Bare for jeg har også Bedrock. Det er jeg også. Hallo, der er masser af Bedrock her. Tag det fra 17 da. Jeg har også jeres indrekister. Nå, det er jo bare. Fuck, så har jeg allerede fyldt min indretest. Nå. Jeg spørger lige owner, hvis han har noget at sige. Surin? Ja? Vil du spille? Så. Fint. Nej, stop play. Det lægger hele tiden. I get me baby. I come in JJ motherfucker. Ah baby. Nå, han havde ikke noget at sige til os. Og i den her video får jeg lov til at se vores F-home. Det er ikke færdigt. Nej. Men det kan altid. Det er ikke færdigt lige nu. Men det er fordi vi er i gang med at bygge op på det. Jeg tror ikke jeg drømmer med hvad du gør. Fedt. Hvad sker der? Vi har ikke været ude at grief. Nå, der er mega mørkt. Det er derfor. Lukas, er du okay tilbage hurtigt? Nej, jeg er i spawn. Nej, jeg er derhjemme. Bare skriv F-home. Aksa. Nej, skriv F-home. Du skal tage på nogle fakter, der er virkelig mørkt her. Ja. Jeg troede jeg var inde og spørge et eller andet hul, da jeg kom hjem. Det er fordi jeg plejer at gå til home i stedet for F-home. Jeg har én fakkel. Bum. Nej, jeg skal i gang med at bygge vores F-home. Det tror jeg vil vise lidt i den her. Hey, kuschekker. Som I kan ske, bor vi stadig i mineskagt. Se YouTube. Der er masser af bedrock. Ja, du ved godt. Jeg glæder mig ikke til at komme ind i mørke. Har vi ikke nogen fakler? Eller bare nogle pinde? Jo, jeg har 4 pinde. Glowstone. Hvad laver I? Nej, jeg vil også glowstone. Hvad laver I? Vi er i gang med at bygge vores F-home, så man skal igennem 3 prøver. Lange prøver. Hvorfor er der en diamantblok der? Bare creeper. Nej, creeper springer. Oh. Are you ready? Jeg var bare lige for god hakke. Hvem er det, der har taget den? Fuck. Ole. Jeg har fundet jernblok. Jeg har fundet død blok. Jeg har fundet bedrock. Så. Hvor er mit sværd?
Desværre herovre. Og du har glemt en forhindring, den æderkopskyld. Jeg skal lige ned og dræbe nogle zombier. Som jeg sagde, dem, der joiner den her server og skriver, at de kom ind af underhuset af min video, kommer med i vores faction. Og det har jeg lovet jer. Eller, det har jeg lovet jer nu. Eller så får jeg bare ingenting. Hvad skete der? Sikkert sgu noget. Okay. Så er det færdig. Som ikke når så langt, men jeg har tænkt på et trælag. Obsidian, bedrock og flere. Så er det noget. Hvis det skulle være. Hvorfor løfter alle game? Det ved jeg ikke. Han var bare med at drop party. Fint. Men shit you too.